Lige bag. Det er mig. Jamen, der er jeg. Ja. Jeg hører ved dig. Jeg hører. Hvad gør jeg? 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 Jeg kan godt høre dig. Hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Fordi der. Ved dig. Jeg kan godt høre dig. Hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Okay. Hvad er det her? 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 Hvad er det her?